Hej folken, så er det jo endnu en gang ved jul. Og jeg bliver jo altid spurgt om, hvad har du fået julegave? Det er i hvert fald folk altid ret interesseret i at finde ud af. Og det sjove med det er, at der er en lille sjov ting, som jeg måske lige fortalte i starten her. Det er, at i går da jeg kom hjem og skulle til at lige, fordi jeg har fået nogle gaver fra Samrides familie også. Og jeg skulle vise Samrides, hvad jeg har fået, så det plejer vi altid at gøre efter jul, sent juleaften. Og der tænder jeg, men jeg prøver at tænde computeren. Den kunne ikke tænde, og min SSD, den nægtede at svare. Den viste slet ikke længere, så den virkede rimelig død. Og det skrev jeg så om på Facebook, at åh nej, nu ligner det, min SSD er død, så ikke en julegave. Og så var jeg en, der skrev, ej hvor nederen. Og så bare jeg skrev, men hvad har du fået julegave? Det er sådan totalt, det var mega underligt. Sådan, sådan, det er det samme som, hvis nu der er en, der lige har mistet sit ben, ikke? Og så med det samme, så spørger dem, skal vi ikke gå over til baren? Skal vi ikke gå over til den der bar der og drikke os fulde? Sådan, ikke? Det er super, det var sådan et mærkeligt tidspunkt. Men ja, jeg fik den til at virke igen. Så yes, selvfølgelig kommer jeg da lige med, hvad jeg har fået i julegave i år. Og som altid, det er jo ikke noget, det er jo ikke noget særligt, det er nice, jeg er ikke den her person, der ønsker mig særlig meget, så jeg tænkte, jeg har fået en indfrihed i mine nice gaver i år, men jeg er ikke den der type der, som der har mega mange ønsker, så ja, det er altid det fælde, hvad jeg får, men jeg har fået en rigtig nice ting, så skal vi lige se, hvad jeg har fået. Først og fremmest, bedrollers, og det var sådan nogle gaver, der var to af dem her. Og det var ovenpå en eller anden, så det var en gigantisk pakke. Og dem sad jeg bare med hele tiden, fordi vi sidder og pakker op, så vi skifter til tur til at pakke en gave op. Det er sådan dejligt hyggeligt at gøre det. Så ser man lige, hvad hinanden har fået, og så tager det lidt, ikke? Så får man lidt mere spænding og sådan noget med det. Og den her, den vidste jeg med det samme, hvad der var i den. Fordi jeg havde nævnt, at jeg manglede sådan nogle her. Jeg har i forvejen to af dem her. Sådan nogle computerdele og sådan noget. Så nu har jeg ekstra plads på grund af min dobbeltseng, så... Yay, så fik vi lige nogle ekstra her bedrollers. Så ja, det var lidt sjovt med dem. Så har jeg fået 500 alt i penge. Så har jeg, ja, af min lillebror, min lille søster, Matas mænd uparfumeret ansigtspleje. Ha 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 ha. Nej, hvor fint, prøv at se. Så er det sådan alt muligt, lille fin dag. Nej. Nej. I don't know. Ja, mine forældre og sådan noget, hvad er det nu, det hedder, det er deodorant, og så er det ikke, altså det var noget ekstra, men det var aftershave, der har jeg ikke noget som helst af, så ja, det har de også givet til mig. Så har jeg min søster, har jeg også fået, hvad frem sådan en her, det er sådan en lille fin pen, der er vist det meningen, du prøver sådan noget som glasur i, og så kan du trykke det ud, og så samtidig med det, en sprøjtpose. Virkelig, virkelig nice. Sådan en sprøjtpose med alle mulige forskellige former og sådan noget. Det bliver sjovt at prøve. Så det glæder jeg. Det glæder både mig og som Ritter også til at prøve sådan en. Den der. Ja, min far. Ikke underligt nok fik jeg også sådan et sæt skruetrækkere, fordi jeg altid går og nubber hans. Så har jeg fået endnu flere af sådan nogle skruetrækkere. Jeg kan godt huske, det er godt lige sidste år. Der var der en, der sagde til mig, en skruetrækker, altså skruetrækker, det er den værste gave nogensinde at få. Og det var sådan, nej, for mig, jeg synes, det der er fedt at få skruetrækker, det er jo noget, jeg virkelig kan bruge til noget. Altså, nogen sammenligner det at få skruetrækker med at få et par underbukser, det her, det er meget federe end et par underbukser, det er noget, du kan bruge til noget, det her. Så er der også to par pincetter i, hvilket jeg godt kan bruge for mine pincetter, jeg har, de er været lidt slidte, de var ikke særlig gode. Så, yes, nice, så har vi også fået den her, der er lidt sjov. Det var sådan, min mor, hun spurgte mig lidt om til min lillebror, sådan lidt spurgte om, det var en god idé, sådan en her. Og så forklarede hun lige, hvad det var. Og så var jeg sådan lidt, det lyder da mega nice, sådan. Så havde de også på grund af det købt en til mig også. Og det her er faktisk en rigtig nice ting. Den kommer jeg nok til at opleve lidt af, når jeg spiller Ticket. Eller Feed the Beast i det her tilfælde, faktisk. Men prøv at se her, hvis vi lige skal åbne det lige. Det her er en termokop. Jeg håber, I kan høre mig. Sådan. Det er en stempel termokop. Så I ved godt, der er noget, der hedder de der stempelkander. Så man gør sådan her. Man tager stemplet ned. Så lægger du den te, du har lyst til ned i. For eksempel lægger du... for eksempel kan jeg blande chai-te op i den her. Og
Det du så gør, så hælder du vand i, så lægger du den her i. Så det her filter, det sætter sig tæt på, så skruer du låget på, sådan. Bla bla bla. Og så bagefter, når den så har stået et lille stykke tid, så trykker du stemplet ned. Og så er alt grumset, det sidder fast nede i bunden, og så kan du åbne op for låget der. Og når du så åbner op, så kan du så drikke af den. Det virker rigtig godt. Og lad os bare se, i går, hvor der skete det der med computeren, jamen der havde jeg faktisk lavet det her, mig og min lillebror havde prøvet vores for sjovt. Vi skulle da lige prøve dem jo nu, når vi lige havde fået sådan nogle her jo. Så vi havde lavet te i dem her, og ja, det nåede jeg jo ikke, det glemte jeg jo alt om, og det brugte jeg en hel time på at fixe. Og da jeg så endelig var færdig, så kom jeg til at kigge over i vindueskarmen, hvor den her står stadigvæk med præcis samme indhold, og det havde jeg lavet for en time siden, og der prøvede jeg at drikke af den, og den var stadigvæk faktisk så varm, så den kunne ikke drikkes hurtigt. Så den virker rigtig godt, den er jeg glad for. Den kommer til at blive brugt meget til te, den her, til når jeg spiller og sådan noget der. Det er nice, især fordi, når jeg spiller Feed the Beast og sådan noget, den te jeg altid drikker, I ved, jeg drikker altid te, når jeg sidder og spiller det. Og det går altid meget hurtigt, det er sådan i starten af episoden, der forsvinder det hele. Men det her, der forsvinder det ikke. Den er jeg rigtig glad for. Den var en rigtig nice gave. Og det sidste, jeg har fået, er sådan et lille fint kort her. Så der står 299 her på. Og det er To Jensens whiskybøf på 250 gram, inklusive tilbehør. Gad vide, hvem der kommer til at bruge denne her, vel? Så det er sådan et tiltænkt til mig som Rita. Vi går lige Jensens bøfhus. Vi kan rigtig godt lide bøffer begge to, så der har vi været tit. Så har vi også fået et gavekort på 260 kroner til en café nede i Assens, der hedder Café Cupcake. Woo! Der har vi også fået sådan et gavekort til mig som Rita. Og så har jeg også fra som Ritas familie, har jeg fået fra hans søster, har jeg fået sådan en twist. Oh yeah! Det værste er, da jeg åbnede, tænker bare, nej, det er en blød pakke, det bliver mega kedeligt. Og så var der bare sådan en her. Så kommer der en twist ud, sådan en. Oh yeah! Det er sgu fint. Af hendes bror har jeg fået en After Eight. Jeg kan vide, hvem der har sagt, jeg elsker det. Den er lagt som ridder. Og så af hendes forældre har jeg først og fremmest fået to Twix. Det undrer mig ikke. De ved godt, jeg er rimelig godt kan lide chokolade og sådan noget. Og så fik vi også sådan en her. En hyggefrokost fra Tove. Nice. Så det er to frokostkyllingebøffer med tilbehør og til selvsoft ice. Det er sjovt med dem her, det er også det, at vi har egentlig undret os over flere gange, hvordan de der kyllingebøffer smager ned på Jensens Bøfhus. Så det er egentlig meget sjovt, at vi har fået det, fordi vi ville aldrig selv rigtig have købt det. Men at vi så får det, er mega nice, så får på, at vi også prøvet det. Så ja, jeg har allerede to Jensens Bøfhus ting liggende nu. Hosa. Og som Rita, der fik jeg det her lille fine headset. Og det her headset er JVC Marshmallows. Det er, de headphones, jeg har brugt i en del år nu, har jeg haft sådan nogle marshmallows. De er mega nice, de lyder rigtig godt, de er dejligt komfortable. Problemet er bare, med tiden bliver det her, det er fordi, det er sådan noget rigtig blødt noget, det her. Det føles virkelig godt i, det føles godt i øret, det lyder klamt, men det er virkelig blødt det her at have i øret, og du kan have dem i meget lang tid, uden de gør ondt, og de lukker rigtig godt af, de lyder rigtig godt. Problemet er, mit ene par, den faldt ned. Der var så som Rita her, og der havde vi en kan vand stående, og så tabte jeg mit headset ned i vandet, og det der aldrig virkede ordentligt lige siden. Og så havde jeg et gammelt net, jeg havde selv før, det andet jeg havde også fået som Rita, så hun har givet mig et nyt net, så det er jeg rigtig glad for. Så nu har jeg endelig et nyt headset igen, der faktisk virker. Rigtig, rigtig nice. Så ja, jeg har fået rimelig nice gaver i år. Og ja, jeg ved godt, der er nogen af jer, der garanteret sidder og siger, jeg fik en PlayStation 4, og så fik jeg 5.000 kroner. Jamen, det er sådan et, hvorfor skulle, jeg kan ikke have det sådan, der er nogen, der har den med, nærmest, hvis du ikke har fået en PlayStation i julegave, så har du ikke fået en skid, sådan et, like, men man behøver altså ikke få noget til 5.000 kroner, før man er glad for det, altså, jeg er glad for det, jeg har fået. Så yes, det er meget nice. Og til betragtning af, at jeg faktisk ikke har ønsket noget som helst, så er det faktisk rigtig nice, det jeg har fået. Jeg er utilfreds med det hele. Måske lige det her, det er ikke lige, men jeg beholder det bare. Og så kan vi lige give en lille bonus, fordi vi har også i dag, der har vi haft pakkespil. Så der har jeg også vundet lidt. Og det er selvfølgelig ikke det, jeg egentlig har vundet som sådan, som i starten. Men jeg har sådan,
der er lidt historie bag det hele. Det her er de ting, jeg er kommet af sted med fra pakkespillet. Og undskyld her med, at jeg holder kameraet i hånden, men det er meget nemmere. Så. Jeg har fået 3 pakker perler. En pakke med nogle røde. En pakke med selvlysende. Og en pakke med selvlysende. Det er lidt nice. Og så har jeg en pakke original hit. 5 stænger. Lækkert. Der er 2 chokofanter i. Jeg kan ikke huske, de der andre hedder. Dem kan ikke huske, hvad hedder. Så er der en 20 stang, og så er der en. Det kan jeg ikke huske, hvad den hedder, men. Jo, okay. Kokosdrøm, Amagerstang, chokofant og tivlestang. Lækker. De er altid gode, sådan nogle stænger. Så har vi After Eight. En Mawam. Mawam er også pissegodt. De er altid lækre også. Så har vi en Tiger slikkepind. De smager også godt. En Lakridsbio. Og en Tiger slikkepind. Det er nice, far, at lige præcis da pakkelejen, så I ved, at man har et ur på, hvornår man må stjæle, hvor lang tid man må stjæle. Og lige præcis da den ringede, der havde jeg lige præcis slået en 6'er. Så jeg havde en fri ingen, jeg selv kunne gøre. Jeg kunne selv helt frit tage en pakke, som det passede mig. Det vil sige, at de kunne ikke gøre noget. Jeg havde jo allerede fået 6'eren, så jeg kunne bare tage, hvad jeg ville. Og så tog jeg så en pakke fra min søster, som der var cheese dippers. Ja. Yeah. Det smager okay, men det er ikke noget, jeg gider at have. Så byttede jeg den for 2 de her lakridspiber, som jeg faktisk selv havde tilføjet til pakkelejen. Så det er noget, det jeg har givet. Og det sjove er, jeg har kun en lakridspib lige nu. Jeg byttede med min farfar, byttede jeg en lakridspib for hele den her slikpind. Det var bare en god byttehandel, lad mig sige. Og så har jeg også forbyttet lidt rundt, sådan noget som det her, det havde jeg heller ikke fået originalt. Mange ting har jeg byttet for, undtaget After Eight. Det her har jeg ikke byttet. Og så resten har jeg faktisk byttet mig til. Men ja, det var ret nice. Så der var en god jul. Og ja. Nu er jeg også rimelig ved at være lidt træt af jul efterhånden. Så nu er det fint, at julen den er efterhånden slut. Så må nytår gerne begynde. Og så så begynder vi. Så skal vi snart på skole igen og sådan noget. Det er ikke sådan, er så sjovt. Men ja, det var nice. Jeg er rigtig glad for det, jeg har fået. Og ja. Hvad har I fået i julegave, folkens? Hvad har I fået? Er I nogle af dem der sidder og siger, jeg har fået en PlayStation 4 og 5.000 kroner ved siden af? Eller er I en ligesom mig, der bare har fået sådan lidt af hver, og der har fået lidt gavekort til at spise sammen med som Rita og sådan noget? Det der er lækkert, så ja. Hvad har I fået i julegave, folkens? Så ja, og husk en ting for jer, sådan i kommentarerne. Lad være med at hakke på andres julegaver og sådan noget der. Det er forskelligt alle sammen fra familie til familie. Hvad folk får julegaver og sådan noget der. Så hvad er lidt respekt over for hinanden? Fordi jeg har bemærket lidt egentlig meget, når folk de skriver til hinanden med julegaver. Så er det sådan lidt, at folk, dem der har fået en PlayStation, de skal lige sidde og sige, har du ikke fået en PlayStation 4? Det fik jeg. Og så fik jeg 5.000 kroner. Du sådan taber, ikke? Sådan lidt, bare lige husk sådan noget der, ikke? Det er altid en god idé. Og være lidt sød over for hinanden. Især fordi det er jo det, julen skal gå ud på, at man er lidt sød over for hinanden. Men ellers vil jeg bare sige en remark til os med. Og ja. See ya.